Nu hvor vi har fået sorteret det svage fra, så er vi klar til første dyst. Det går ud på, at I skal ompakke jeres kufferter og bagefter løbe op til luksuslejren. Jonas han er ikke med, da hans barn er blevet syg. Pak hurtigt og nødvendigt, for de første der når op til luksuslejren får lov at bo i den. I mine gamle dage var jeg atlet, så jeg ser slet ikke den her udfordring som nogen udfordring. Jeg er også håndboldtræner i dag. Kast! Yes! Johanne! Kom nu for fanden! Kom nu, René! Jeg mangler min smør! René, det er lige meget! Jeg kan ikke mere! Jeg har altså... Med du skrift, jeg skal skrive! Vi f***ing rygerlukker! Jeg magter ikke mere! Jeg har ikke meldt mig til det her lort! Og vi har fundet os et vinderhold.